til metanol med 3 turbolader i 2 tryktrin. Og det passer bare rigtig godt på rammen af sådan en light modified, det her. Og det er Duffy fra Norge med Frode Hoppedal. Skal ind og gøre sit forsøg med skætsmutter. Et træk på over 90 meter her til norske Duffy. Udmærket udlæg af en forholdsvis lille motor. Den gearing, den skulle nok kunne give nogle fuld puls af sig. Så huber nu til John Deere 3040 med Jens Mølle. Holder klar herovre på bane 2. Ud med Truck Power. Han er vel ude på en 98 meter. Ganske udmærket. På 89,40 indtil videre i hvert fald, og en anden plads på 89,5. Point. Imponerende, at traktoren Gators kan køre med 2 rover. Og så er det til os forhåbentlig, at vi skal have afgørelsen på det års styrker. Det står 92,10. Godt fedt, kommer det op, og vi er klar til Black Power fra Skjern. Og herovre på bane 2, der er det altså Joyce 2010 til Jesper Frode. Og bane 1 Black Power, det er desværre noget, vi har set et par gange tidligere i Ringgaard, som jo kom fra det nordjyske mesterskab direkte herned. Nej, det passer ikke. Nej, det var ikke ham. Men det kan være Ringgaard er i hvert fald
rigtig godt ud af Mad Max. Og herovre på bane 2, der er det så brødrene Ringberg, vi skal på banen med New Bad Company. Mad Max meget tæt på 100 meter mærket. 98,21. 98,21. På bane 1 skal vi som det. Så er den norske Frode Hoppestad med traktoren Daffy klar. Slet ikke bedre. Ja, skulle han nok have holdt ved det andet, tror jeg. Ja. Vi mangler herover til præmieoverrækkelse om et øjeblik, vi skal også. Den sky videre. Jacques Stinen skal forsøge sig med Helve Rocket Science. Også her en 6-cylinder række af Superstock motor. Fuld til den. De er lige lidt for svage, eller hvad vi kalder det. Motorkraften er ikke stor nok til at få den slæbt over de 100 meter. Tredjepladsen til Jens Møller Jensen. Det er jo også, selvom man har det, alle dem, der kan, skal være klar til at smide plastik på. Finn Larsen og Dingo slår visiret ned på Jensen og skal afsted i hans forsøg. Lad os se, om Dingo skal med i en pull-up. Vi kigger stedet på Metodon. Nu er han lige præcis ikke, tror jeg. Ja, og så dog. Og så dog. Så skal vi nok lige have... Ja, men det er da ikke det, der trækker pladsen på. Og det har han allerede. Der bliver et grønt flag på bane 1. Det er
Metal Boy. Træk lige omkring de 90 meter, giver det til Metal Boy. Hold da op. Godt nytår. Ja, den har jo 2 rør, så der skal der komme 2 brud. Bomberør, så det vinder noget, ja. Det er fint, der. Ja, enheden 2. Så er der vist gang i alle 6 småblomst. Og Stefan Johansen kan trappe tiden op. Hvor lang tid inden han fik fat i banen. Og herude har vi altså fået det grønne flag til Dia Jesse og Anders Ebbe. Den rykkede jo de 6 pladser med, fordi de havde tekniske problemer i alle 3 pladser. Og Henrik skal åbne. Plastik på banen. Han nu mangler 6,5 meter i at komme med i en pull-off. Det var vist det, vi kalder en lille by. Jeg tror, vi tager plastikken igen. Jeg tror, vi tager plastikken igen. Så står der CN 96 526. En stor BMW. Og noget BMW 846. Backfire. Der mangler vi i hvert fald noget trykrør. Prosit, siger jeg bare. Ja, det var da prosit. Der er pollen i luften i dag. Ja, det vil jeg love. Men der er heldig død i det. Hold med. De 2 står. Blå Skoda var det med CN 96 526 og en sort BMW DW 62 846. Kig lige op på skærmen på bane 2. Hvis det er jeres bil, så skal vi have den flyttet nu. Så har vi lige dækket banen af med plastik på regnvejr, og så fordi kraftglæde med vand på. Og det var lige blevet byttet om på noget. Sort BMW CN 96 846. En backfire og en rør, der ikke kunne holde sig på plads længere i hvert fald. Så er vi klar med Morten Knudsen af Hovborg. Banen er igen en trøje af det. Jeg synes, jeg har hørt et eller andet sted, den der sur med lille i sekund. Er det sådan noget? 3 liter brændstof i sekundet. Og desværre så kunne Øjlandik overhovedet ikke komme fra start. Fik ikke bid i banen, for ikke overført. Og
så bliver trækket ikke længere end de her 65 meter. Ærgerligt. Nå, så skal jeg lige se, om jeg kan få øje på Jesper Sund. Jeg tror, det er plads på i hvert fald alt det, vi kan. Til tiden i hele Danmark hver dag. Vi ved, at vi er stærke sammen, og at det i sidste ende handler om mennesker. Det er Autologik. Så Kjeld strammet op til første pull-off på støtten i Light Modify. Sidste er der færre fra Holland. Vi er lige godt et træk ud omkring de 94 meter. Og sidste er der færre kan stadigvæk overføre på banen. Det var rigtig fint. Ja, det er altid lige sikkert nok første træk ud til op. Og vi skal gå ind monster i dag. Så er der godt slag til Daniel Prince fra Tyskland til Green Monster. meter og 3 centimeter til Magnus Støjberg og Kruse med mig. ...96,22. Vi er klar til Patrick Hansen og Victor. Til Patrick Hansen og Gators. Stikker man. Hvem skulle nå derud, når Klassen ikke gjorde? Jeg tror det ikke. Jeg tænker måske, men altså der skal noget fyldes rundt på det. Fordi lige nøjagtigt Daniel Whittingham og hans Aftermath Unleashed med de der 3V8'er, han kunne godt finde på at satse det hele på lige skifte rundt. Og så var der godt klappes af Patrick Hansen og Gators. Det kan godt være, det er hjemmelavet.
Men det er den ondt, Ralme lavet ordentligt. Tillykke med det, Patrick. Så har vi Frede Moslund klar på bane 2 med Blue Magnet. Seaside Affair faktisk 3 og op. Højre Magic, så gør det sidste træk op. Så kører vi videre med det ene træk til dem. Det er hver situation, vi har. Hvis vi skal have en chance, så skal vi holde på med at køre trap til bowling, ja. Og så må vi tage præmie over Hansen bagefter. Det er nok. Place with the point on 181. Pink Cookman and Oral Bandy. Men også her er det samlede point til førstepladsen 195. Det er Gators og Patrick Hansen! Dejligt syn på brændende Bulling Arena. Og så skal vi også lige overrække præmier. Der er udlovet en præmie til den bedste enmotorede, eller de 3 bedst placerede enmotorede traktorer i den her klasse.
Thank you.